og skandinavisk fodbold. Det er det, og det var sådan Vejle rykket op senest fra Nordic Bet Ligaen. Det var med at lukke blot 11 mål ind i de sidste 17 kampe af sæsonen for to sæsoner siden. Det var med en trebackkæde. Nu spiller de med fire folk nede bagved Vejle. Men de er fortsat med den største styrke omkring standarderne og kontraløbene her. Lukas Jensen, og det er en drømmestart for Vejle. Det var lige ved at løbe ud den bold der, men den bliver holdt inde. Og det var inde på ham der, Montiel. Han kan noget på Vejle Stadion. Ja, og det er ikke en svær scoring, men det er hammerne godt lavet, det Lukas Jensen får lavet. Evighedstalentet var lige ved at kalde ham, der er i gang med at trække karakter her i VB. Hvor er det dedikeret, stærkt gået af Lukas Jensen. Fint sat op her. Tager altså sagen i egen hånd. Det træk der, det gør det hele meget mere farligt. Og så er det svært at være fra Amager forsvarer. Men altså, 1-1-duellen her, den trækker Lukas Jensen sig altså fint ud af. Os. Felt Bogason. Fint afspil med hjelmen. Lukas Jensen kigger sig lige over skulderen, hvor Adam Mølgaard. En kæmpe kokser, og så er det 2-0. Sikke en fejl i forsvaret for Fremad Amager. Finn Bogason banker 2-0-scoringen ind. Ja, han har lavet mange af den her type mål, fordi han er bare derinde hele tiden, hvor de nemme mål scores. Han har også scoret svære mål, Finn Bogason, den her. Og en af karrierens nemmeste, Lukas Jensen, ventede på Mølgaard, så den her ufarlige indlæg. Men det glider altså forbi forreste område, hvor der skal stå en fra Amager-mand, og så bliver den ikke glidet i anden omgang af Gabel. Og værsgo, 2-0. Gaveboden er fuldstændig åben. Oj, sjøj, oj, oj! Og de får reduceret! Ojala, han får sat sin første scoring ind for Vejle. Det er lidt af et kaos, det derinde. Ja, det er et kaos. Det er Chamnitz og Dannevang, der får generet hinanden maksimalt. Og så ligger bolden bare på fødderne af en kvinde. Lad os se her. Mølgaard første gang ind over. Går til duel her. Ja. Jeg ved ikke, hvad der bliver råbt derinde. For Dannevang, men Chamnitz mistimer, ser det ud til at dukker sig måske, for den bliver råbt, der bliver typisk råbt for keeperen. Ja, typisk et nederlag alligevel. Ramadani, og så er der returbold, og så får han sat sin anden træffer i Vejletiden. Mokolli. Ja, det er selvfølgelig fint for Vejle, men nøj, hvor er det pinligt for Frem Amager for deres forsvarsspil. Her var det så Dannevang, der dropper. Må jo aldrig give en retur på så dårlig spark midt ud i feltet. Fejl for Frem Amager i det her opgør. Det, der er smart her, det er, at den bliver kølet rundt om forspilleren. Det vil sige, inden for Dannevangs optik, der kommer den forholdsvis hurtigt sparket. Men det er bare ikke undskyldning nok.